Kasper Pedersen, så er det igen første etape af Post Danmark Rundt. Sidste år, der vandt du jo. Har du samme ambitioner i dag? Ja, jeg har selvfølgelig samme ambitioner. Det er jo altid svært at vinde cykel, men jeg har forberedt mig rigtig meget og virkelig set frem til det her løb, så jeg håber rigtig meget på at være med i toppen. Og målet, det er selvfølgelig at køre med om sejren. Er der også klassementsforhåbninger i års Post Danmark Rundt for dig? Ja, som udgangspunkt, så holder vi også fokus på klassementet og kører løbet på en måde, sådan, så jeg ikke måske kører over evne og så falder helt igennem. Så ja, vi kører meget også med klassementet i baghovedet i dag her på første etape. Hvordan har dit første næsten år været som professionel? Det har været rigtig fedt. Det har været noget, jeg har ville, lige siden jeg startede med at cykle, så det er selvfølgelig fedt at kunne køre på en professionel scene, og det har gået godt indtil videre, synes jeg faktisk. Jeg har kørt, tror jeg, allerede top 10 4 eller 5 gange i profløb, så som 22-årig, så synes jeg, det er rigtig godt, og jeg har masser af blod på tanden tilbage. Kan du mærke, at det har givet dig gear ekstra? Ja, det er lidt svært at sige nu, fordi jeg har hovedsageligt kørt løb på profscenen, så jeg kan nok først mærke det, når jeg så kommer tilbage og kører kører nogle af de løb, jeg kørte sidste år, om jeg har fået gear ekstra. Men jeg tror, det er langsomt, at man får opbygget en større motor. Det tror jeg da. Tak for det.